godt lide det? Ja, det kan jeg. Jeg elsker kyllingestykke. Jeg elsker, at jeg er godt. Kokker mok. Er du kokker mok? Ja. Det synes jeg er okay. Spændmel. Og så skal vi bage på brystet med perlesuppe. Ja. Kan du finde tingene på det? Ja. Okay. Måske skulle jeg lige have hjælp til det. Det var jeg skal tage. Ved du, hvor der er de der grydeskærer henne? Du så også i. Ja. Og kaffe. Kaffe. Det smager godt. Kartofler i skiver. Ja. Hvad skal der så ske med dem efter, når de har været i skiver? Det skal ovnen. Det skal til en sunde buffet. Ja. Det kan være, Annie, Har det været sjovt at være på gulvet her? Ja. Tror jeg nok. Du skal bare være lidt forsigtig, så ikke de går helt i stykker, de der fileter. Ikke for meget, for det er ikke godt. Nej, så skal du bare dreje det rundt. Så skal jeg bare sige mange gange, når jeg kommer hjem. Skal jeg bare sige mange gange, når jeg kommer hjem. Sådan her på min. Ja. Line, jeg går til pause. Jeg ved ikke, om I lige skal til pause først. Er det ikke nu, I går til pause? Jo. Jeg synes, det bliver værre og værre. I er rød hoved nu. Ja, det er sgu. Jeg kan gære dig. Hun går og støtter her lige her. Det er mega, det er godt. En lækker steg. Hvor er det altså udover nu? Jamen, det gør heller ikke noget. Det er mere for, at ellers så bliver den for stor næsten, ikke? Sådan. Er du spændt på at smage din salat med peberfrugt? Ja, det er jeg spændt på at smage. Det er spændende. Skal du være god til? Er der ikke nogen andre, der også skal prøve? Jeg vil gerne. Jeg er lidt. Prøv at tage de andre, Monika. Skal alle sammen prøve? Det skal man tallerken. Nej. Kræv en det ene. Sagde du det lige? Kan man se herinde også? De har gang i alt muligt. Hej. Hej. Jeg kommer og ser på, hvad det er, I dyrker her. Kan du fortælle mig lidt om det? Jo. Den der rul, der kommer i. Den. Ja. Den bliver blomster, den. Det er blomster indimellem. Det bliver godt nok. Jeg er meget så glad og taknemmelig. Og det har været for mig en rigtig stor oplevelse, fordi jeg er jo ikke vant til, at folk de viser deres kærlighed på den måde. Det gør de virkelig. De knuser en og siger, jeg har slet ikke sovet, jeg har glædet mig sådan. Og, altså, de udtrykker sig virkelig inden fra hjertet af. Som et ordentligt hold. Og jeg synes, I kan være rigtig stolte af jer selv, den måde, I har arbejdet på. Ja. Og jeg tror, også på min vegne, at det her det kommer til at give noget effekt. Og effektet betyder, at vi i dagligdagen kommer til at arrangere tingene anderledes. Ja. Det er jo et spændende tid. Og så laver vi opskrifter, og så de ting, hvor vi laver, dem udvikler jeg opskrifter på. Og de kommer så til at ligge ude på vores netkonto med jeres navne på. Nej, Ja.